featuring LUC. Flyvende er et nummer, som handler om lidt de der dæmoner, man har en gang imellem. Ligesom, nogle gange så kan man godt have de der to personligheder at være totalt flink om dagen, og så om aftenen, så ændrer man ligesom personligheder og bliver lidt til en anden en. Og så også handler det også om at komme væk en gang imellem, ligesom at stikke af fra det hele. Så der er ligesom sådan noget Jekyll Mr. Hyde-agtigt ting på det her track. Og jeg sad i Miami på hotellet og skrev det, og hørte beatet, og da jeg hørte beatet, så tænkte jeg straks på at sende det til Liam. Så jeg sad fra mit hotel og sendte ham beatet, og så gik han så i gang med at skrive efterfølgende, og så mødtes vi så, da jeg kom tilbage til Danmark og indspilte det. Og jeg vil sige, jeg har ikke hørt noget lignende i Danmark før, og jeg, det er et nummer, jeg er rigtig stolt af, det her. Flyvende, featuring LUC. I dag er flyvende, helt brudt igennem skyerne, så langt fra alt, at de må hente mig hjem. Og man lander vel altid, så jeg håber bare, at jeg ikke falder igen. Det virker underligt, men når jeg render rundt i mørket, er det der, jeg befinder mig bedst. Smitter til de bitches, føler mig sikker, jeg ikke tænker skyld igennem, som en skudsikker vest. Og stemmerne fortæller mig, at det er rettet, det jeg laver, når jeg vælger rundt lige på boulevarden. Fortæller mig, at jeg skal fylde med gutter, som jeg ikke bryder mig om, og egentlig ikke kunne lide i starten. Men de spiller alle til mig, og jo længere tid det flyver, føler jeg, at det er de billigste, der findes. For når mørket lægger sig, forsvinder alle de genette træk, der eneste, det handler om at jeg...